Jeg skal fortælle lidt om den franske revolution. Og den franske revolution den starter her i den 4. maj 1789 med stændermødet i Versailles, hvor der var hvor alle tre stand var repræsenteret. Men i tredje stand, der bestod af bønderne og borgerne, der var langt flest bønder, eller langt flest borgere, og næsten nogle af dem. Og det var bønderne, de var rigtig utilfredse, fordi at de følte ikke rigtigt, at de fik nogen indflydelse, hvilket var meningen med stændermødet. Der var også en hel masse uenighed med, hvilken metode man skal bruge til at stemme, fordi at man skulle stemme efter antal hoveder, fordi så ville tredje stand have fordel, da de var næsten 580 repræsentanter, hvor de andre to var næsten 300 repræsentanter hver. Eller man skulle stemme efter stand. Og faktisk så endte det ud med et slagsmål. Og så i den 17. juni samme år, der i først erklærede den tredje stand sig for nationalforsamling. Det vil sige, at de lige pludselig blev hele landets forsamling. Og den 20. juni, der svor de så Boldhuset, hvor det var tredje stands medlemmerne, der svor, at de ville afskaffe enevældet, og at de ville stoppe, før de havde fået det her afskaffet. Den 14. juli 1786, der har vi stormen på Bastillen. Og det her, det var simpelthen oprørerne, der stormede Bastillen, sjovt nok, og simpelthen gik ind og stjal våben og satte de fanger, der var der, fri. Og så den 26. august, der har vi så menneskerettighedserklæringen. I oktober 1789, der har vi så kvindemarchen til Versailles, fordi at hvor en hel masse parisienske kvinder, de vandrede op til Versailles-slottet, som var Ludvig XIV's slot, og ligesom krævede at få noget brød, fordi at brødprisen, de var simpelthen steget så meget, for at den ikke havde råd til brød. Og det endte med, at de tog kongen Ludvig XIV med sig til Paris, hvor han kom i husarrest på Tuileries. Og så i starten af 1791, der kom man så til det konventionelle monarki, indførte man, hvor at den lovgivende forsamling, det lige pludselig blev en folkevalgt forsamling, og kongens magt blev stærkt minimeret. Og man faktisk også fik en ny forfatning. Og det her konventionelle monarki, det kan sammenlignes lidt med det monarki, vi har i Danmark, hvor at teoretisk set, så har dronningen stadig det sidste, jeg skulle have sagt omkring lovene, hun skal slutte med alle som under og sådan ting. Men i praksis, der har hun ikke vældig meget magt. I folkestilingen, her havde han så lidt. I april året efter, 1792, der erklærede man så krig imod Østrig, fordi at østrigerne, de ville genindsætte den franske konge sådan rigtigt. Og det kunne man jo ikke have, fordi så ville alt det, man havde kæmpet for, ligesom forgæves, og så erklærede man krig mod dem. Og så den 10. august samme år, altså 1792, der stormede sankulotterne Tuileries. Og sankulotterne, det var underklassen. Og Tuileries, det var som sagt der, hvor Ludvig XIV var i husarrest. Og de fængsler kongen, og dermed så slutter hans magt ligesom 100% her. Nogle måneder senere i september, der får man så nationalkonventet,
i stedet for nationalforsamlingen. Og samme måned, der bliver det så også til en republik, hvor han får endnu en gang en ny forsamling. Nationalkonventet, det er så den nye lovgivende forsamling. Så kommer vi over i 1793, hvor at Ludvig den 14. halshugges i januar. Og han bliver dømt for landsforræderi og dømmes altså til halshugning. I foråret samme år, der kommer de kontrarevolutionære så. Og de er imod kirkeforfølgelserne og henrettelsen af kongefamilien. Og den lidt centralistiske linje, der var kommet fra Paris. Og det ender så i borgerkrig. Så var til midten af 93, hvor vi så starter prædelsesregimet, som sådan set fortsætter helt til den 27. juli året efter. Prædelsesregimet, det var under Robespierre. Det var noget, der hed velfærdsudvalget, som havde fået al magten her, og Robespierre var så lederen af det. Og her der var det simpelthen, at alle politiske modstandere, de blev henrettet, og man forfulgte kirken endnu mere, og alt sådan noget. Der var bare generelt rigtig mange hændelser her. Og også under prædelsesregimet i oktober 93, der halshuggede man Marie Antoinette, som var Ludvig den 16. dronning. Så har vi i 95 til 99, der har vi noget, der hedder direktoriestyret. Og her der var det simpelthen det bedre borgerskab, som bestemte alt. Og direktoriestyret, det slutter som set først i 1799, da Napoleon Bonaparte laver sit statuskup. Og så laver det om til et militært diktatur med ham i spidsen.